Melbourne. Jeg spiller målmand. Jeg er født den 16. oktober 1990. Jeg er opvokset i Esbjerg, hvor jeg har fået min fodboldopvækst. Jeg har været i Esbjerg, så har jeg spillet i FC Nordsjælland. Så var jeg et lille smut i Allerød. Tilbage i Esbjerg, og nu her i FC Helsingør. Jeg har forsøgt mig lidt med noget forsvar, men røg hurtigt tilbage på målet igen. Jeg kom til FC Helsingør i sommeren 2013. Med siden af fodbolden er jeg i lære som tømrer. Jeg har valgt at spille i FC Helsingør, fordi at, jeg savnede sportslig udfordring. Og så kom jeg til Helsingør med tilbud, som passede lige til mig.